Der! Sådan! Don John, et stykke traktor. Hold da magl, mand. I er drukket, hva'? Nej, det var ham fjolset, der. Jeg synes, han håndbremset op. Så triller han lige hernede. Den skal du godt nok længere ud på landet med, bedte ven. I knejder har der heller ikke forstand på at køre bil. Jamen, det er ret nok til mig, at fjolset. Altså, jeg kommer til at løsne håndbremsen. I bestiller ikke andet end at køre i grøften. Og så kører ind i andre folks biler. Men jeg kan godt fortælle jer, at får jeg skålen under den gymnasiast, som kørte ind i min Celisa, så skal jeg give ham sådan en omgang elitebilist. Jeg fik desværre ikke fat i nummerpladen, men lige da han kørte, så nakkede jeg lige hans vindspejl med min møggreb. Kan du få den op? Ja, det skulle du vel ikke være noget i vejen for. Fedt. Det lyder godt. Hvor er han dog grim. LM. Ja. Det må da stå for lort og mekanik. Hvad bliver klokken? Er den anden? Kan vi nå det? Nej. Nu handler det bare om at mindst den tid, jeg kommer for sent. Vil du få fat i den? Nej. Ja, nu skal der vente. Ja. Og vi er dine vidner på, at det der her, det er grunden, hvis man ikke tror på dig. Og hvis man så alligevel ikke tror på dig. Nikolaj, luk. Ja. Hvor er han grim? Nå, Ursula, nu kommer du på arbejde, bitte pige. Kom så, vi skal til afsted. Tak, tak. Fik du så remmen på? Gotcha. Ja, men prøv at tænke på, når vi ser tilbage på det her om 10 år. Luk, Nikolaj! Hold da helt magl. De har jo drukket. Altså, Ursula. Skal vi to hjem og have en kop kaffe, hva'? Ja, godt. Altså.